Thank you.
Nå, mine damer og herrer, velkommen tilbage. Velkommen til jer, der er med os her i salen med udsigten over Limfjorden denne mandag morgen. Velkommen til alle, der ser med land og rige rundt. Og velkommen til landets nye kulturminister, Ane Halsboe Jørgensen. Vi er meget glade for, at du vil være med. Du er blevet inviteret med kort varsel. Anderledes kunne det ikke være, fordi du er stadig nyudnævnt. Du har sagt ja med kort varsel. Det er vi meget glade for. Og det bliver jo den helt store diskussion nu, ikke? Det er nu det alvor, vi skal have det helt store billede, det helt store perspektiv på dybest set alt, hvad du tænker om kulturpolitikken. Undervejs vil der være spørgsmål. Vi har inviteret et par af vores tidligere oplægsholdere i dag til at stille spørgsmål. Vi vil have en enkelt gæst med os over link undervejs, og så kan I jo stille spørgsmål i salen, og det samme kan I land og rige rundt. Hvad er det største problem, Ane, på dit bord, når du ser tilbage på den periode, du sidder med nu? Hvad vil du så sige, det var nummer et af alle de udfordringer, eller alle de opgaver, der ligger? Jeg er nødt til at nævne to, og så har vi jo allerede udfordret præmissen. Men på den korte bane, så er det at få vristet os fri af corona. Se, hvad er det egentlig, der blomstrer op, og hvad er det, der skal have lidt ekstra for faktisk at få fart på igen, og få os tilbage og bruge kulturen og kunsten. På den store klinge, så er det faktisk noget af det, der relaterer sig til kunstværket, der hænger derop. They talk together and they make peace. Der er noget i vores tid, der i stedet for at føre os sammen, så flår det os fra hinanden. Mm-hmm. Der er rigtig meget af vores offentlige samtale, og dermed jo også fundamentet for vores demokrati, som bliver populariseret, hvor vi råber mere, end vi taler. Og hvad har det med mig at gøre? Jo, det har det med mig at gøre, at der ligger en opgave på mit bord, der handler om at få skabt nogle rammer for vores medier i Danmark, der gerne skal trække lidt i den anden retning. Når man ser på det, det er jo en diskussion nu, det ligger jo et stykke tid, det er jo også derfor, kan man sige, det haster mere, de der udfordringer. Der er jo nogen, der vil sige, Ane, hvis man kigger på Danmark, så er Danmark lille bitte. De største medier i Danmark er stadigvæk små, og dybest set er brugerne undsluppet. Ikke? Så kan politikerne stå, mediebosserne kan stå, journalisterne kan stå, vi kan stå og prøve ligesom at sige, nej, vi kan godt samle det igen, men i samme øjeblik, I går ind og griber fat om det, så vil brugerne, borgerne have flyttet sig et andet sted hen. Tech-giganterne vil være et andet sted. Er det ikke et kapløb, I har tabt på forhånd? Jamen, jeg nægter at acceptere, at vi har tabt det her. Fordi hvis vi læner os tilbage og siger, okay, I var alle sammen på Facebook i stedet for at læse nordjyske. Ja. Too bad. Så var der ikke noget at gøre, og så havde vi så ikke det stærke demokrati, vi havde engang. Altså, hvis vi først som politikere begynder at sige det, så har vi jo spillet fallit, og så bør I stemme på nogle andre. Altså, det vi jo i stedet for skal at sige, okay, men hvordan gør vi nordjyske eller nogle af de andre medier så stærke og gode, at de faktisk har lyst til at læse dem, men også, hvordan sørger vi for, at de sociale medier, I på, bidrager til den her fælles følelse af et fundament for demokrati og en fælles samtale, i stedet for at gøre det modsatte. De lever af algoritmer, der skaber splid. Og det kan vi jo se. Og de fører os ind i, at hvis de først har luret dig noget, vi er enige i, så tager de os med 100 km i timen ned ad den vej, så vi ikke møder det modsatte standpunkt. Og det vil sige, alt det, vi ellers plejer i sådan nogle samtaler her, det understøtter de sociale medier simpelthen ikke, og tech-giganterne lever af det, og de er i dag ikke tilstrækkeligt underlagt nogle af de der demokratiske regelsæt, som alle andre er. Det skal vi have gjort op med. Bare på den tid, på de få uger, du har siddet i ministerkontoret, er det her kommet til at stå endnu skarpere for dig i det øjeblik, man sætter sig ned og siger, okay, nu er det ikke bare et problem, man ved eksisterer. Det var associeret til det område, du sad før, kan man sige, med uddannelse og forskning, ikke fordi der ikke var en eller anden form for kontakt. Men er det blevet endnu tydeligere for dig over de sidste uger? Altså, vil sige, hele diskussionen omkring vores tech-giganter, både hvordan de ikke betaler til fællesskabet i samme omfang som andre, men også hvordan hele den infrastruktur, de er blevet en del af, i vores daglige færden på medier, i vores daglige samtale med hinanden, hvor meget den fylder, at jo mere man kigger ned i det, jo større bliver det, og jo mere alvorligt bliver det. Og der er altså brug for, at vi politisk, både fra min lille stol i Kulturministeriet, på regeringsniveau, men jo også på mere internationalt niveau, kommer til at adressere nogle af de her ting. Det er ikke nogen nem opgave. Og på den måde kan jeg godt forstå dit første spørgsmål, er det ikke bare noget, I har tabt? Mm. Det kan godt ved første øjekast se sådan ud, især fordi jeg mener faktisk, at vi har sovet lidt i timen på den her, men det betyder så bare, at vi har endnu mere travlt nu. For 10 år siden, da Facebook for alvor slog igennem, og det var ligesom Facebook, der dengang dominerede meget, det er det jo stadigvæk nomineret på nogle fronter, men der kunne man jo godt se det. Det var ikke, fordi man ikke så problemerne, man kunne godt se udfordringerne, de blev også i talesat, men der var jo helt tydeligt, og her kan jeg tale for medierne og journalisterne, der var der jo en tanke om at sige, at det er meget fedt.
fordi det er en distributionskanal længere, og det kommer vi til at vinde. Ikke? Man går ind på casinoet, og man tænker, det bliver ikke mig, der kommer til at tabe, jeg kommer til at vinde. Det virker som om, at det samme er sket for jer også hos politikerne. At I har tænkt, det er dejligt. Nu er der platforme, hvor man kan kommunikere uden du ved, afbrydende, irriterende, kritiske journalister. Ikke? Har vi selv bidraget til det? Har vi selv dybest set, kan du sige, set mulighederne og bildet os ind, at vi ville vinde, og så er vi i den proces endt med at sidde og generere indhold til virksomheder, som vi fungerer, politikere og journalister, som om vi var ansatte af Facebook, vi er det bare ikke. Jeg mener ikke, problemet ligger i, at vi bruger det. Altså, jeg synes jo sådan set på mange måder, at det er en styrke, at sociale medier gør, at der er meget kort afstand til mig. Både i forhold til, at hvis man har lyst, så kan man meget nøje følge med i, hvad jeg egentlig fylder min uge med. Men man kan faktisk også skrive til mig, og man kan interagere med mig. Det har da en styrke. Der, hvor jeg mener, at fejlen ligger, det er, at vi ikke samtidig, både som medieverden og politisk, og især politisk, har forholdt os til at få skabt nogle rammer, som gør, at når vi så bruger de sociale medier, at så er det også underlagt en eller anden form for demokratisk kontrol. Det er det jo simpelthen ikke i dag. Mm. Og tænk, at det først er nu, vi kommer med forslag om at skulle lovgive om, at hvis der ligger ulovligt indhold, så skal det tages ned inden for 24 timer. Selvfølgelig skal det det. Altså, man kan ikke forestille sig nogen som helst anden medieplatform, hvor sådan noget fik lov at ligge. Man kan sige, du har jo to redskaber. I har to redskaber. Du var lidt inde på det før. Enten kan I vælge, kan man sige, at bruge hammeren, og så gå mod Facebook, gå mod Amazon. Du kan sætte dagsordenen her, Margrethe Vestager, sætter den i EU, det diskuterede vi i går. Eller I kan gå den anden vej og sige, at vi skal styrke alternativerne. Du starter med at nævne, altså Nordjyske, vi står her i dag osv. Man kan sige, når man en ting er at tage hammeren og smadre, hvad de andre laver, eller sætte rammer for dem. Noget andet er at sige, kan vi styrke det, vi har selv. Hvor meget bliver det sidste afgørende ende? Altså hvor meget, nu tænker jeg ikke kun på medierne, skal vi sige, snævert, men også lidt i forhold til det andet punkt, du nævnte, de institutioner, som nu lider under stadigvæk coronanedlukning, det kan godt få en ret lang effekt. Fordi nogen vil jo sige, hvis foreningslivet var stærkere, hvis vi havde en stærkere altså civil infrastruktur, så kunne vi godt stå det her igennem. Jamen, foreningslivet kan rigtig meget. Og det, at vi mødes på kryds og tværs, alt hvad I laver efter skole, forhåbentlig laver I alt muligt. Jeg synes, der er lidt for mange unge mennesker, der siger, at I bare laver lektier. Jeg håber, at I både er ude og have noget fritidsjob, men også har... Hvorfor siger, at de unge mennesker ikke skal lave lektier? Jamen, jeg står og siger, at der har snedet sig en lille tendens ind til, at det at have et fritidsjob, eller det at være frivillig fodboldtræner, eller det at stå nede i den lokale biograf, eller det gør man måske ikke i Aalborg, de er for store, men... Det kan altså også rigtig, rigtig meget for os mennesker at mødes i den slags fællesskaber. Og ja, jeg sagde det også som uddannelsesminister, så jeg må også godt sige det som kulturminister. Man kan ikke alting i bøger. Nej. Og man kan ikke alting i skolen. Og vi er nødt til at have hele liv, og vi er nødt til også at have hele unge mennesker. Og det får vi altså kun, hvis man også er i rum, hvor man ikke skal præstere hele tiden. Og hvor man også bare må være sammen. Og tilbage til de spørgsmål. Det foreningsliv, der kan skabe det, kan helt vildt meget. Det at møde kunst og kultur kan helt vildt meget. Men vi har også brug for en offentlig samtale i nogle medier, vi kan stole på, og som jo også kan revse os magthavere og den slags. Altså det kan rigtig meget spille fodbold, men det holder jo ikke mig ansvarlig for noget som helst. Så vi er nødt til både at have nogle af de her foreningsaktiviteter, steder, hvor vi mødes bare som os og dem, vi er, og kan være sammen, uden at skulle præstere, uden at skulle få karakterer, og uden at skulle gøres umage hele tiden. Bare være. Men vi er også nødt til at have stærke medier og en offentlig samtale, der binder vores demokrati sammen. Du sagde før, lige sidste pointe her, før vi går til de første spørgsmål, du sagde før det der med, at du føler faktisk, at I har sovet lidt i timen. Hvis ikke at I får løst, hvis ikke at I siger, at vi har idéer til at adressere det her spørgsmål om tech, så burde man vælge nogen, så burde man vælge nogle andre. Vi skal måle på jer på det, med andre ord. Det mener jeg, I bør måle os alle sammen på. Nu er det selvfølgelig os, der sidder med nøglerne lige nu, og vi forsøger at gøre noget ved det. Jeg håber, vi lykkes, men det her det er ikke noget, man løser på et enkelt år eller en enkelt valgperiode. Jeg tror, at det her det er en bunden opgave, der er kommet for at blive for både mig, men også alle mine efterfølgere.
og på en eller anden måde have et regelsæt og en fast hånd her. Men jo også, hvis vi stadigvæk vil have et velfærdssamfund, hvor jeres uddannelse er gratis, og, eller skattefinansieret, og hvor der også er rigtig meget andet, vi er fælles om, så er vi også nødt til, at de største spillere i vores land, og der, hvor pengene bliver tjent, at de faktisk betaler noget skat. Der har vi også et kæmpe hul lige nu. Og så mener jeg jo, som kulturminister, når jeg kigger ud over dansk produceret film, serier, musik, teater, kunst, så er det jo blændende. Men det er det jo kun, fordi der også er nogle ressourcer til at lave det, og der er nogle kanaler til at få det ud. Og der er altså noget med de her streamingtjenester osv., hvor det bliver lidt for poleret, fordi alt det der danske med kant passer måske ikke lige i algoritmen. Se en gang, før vi går til spørgsmålene, så må jeg spørge det her. Det der jo i hvert fald er, når man taler med tidligere kulturministre, så er der sådan en historie, som de fortæller, og det er jo dybest set, de kommer ind i ministeriet, de har fået ministertitlen, de har fået skrivebordet, de har fået bilen, og når de så begynder at sidde og sige, nu flytter vi på nogle penge, nu ændrer vi på noget, nu gør vi sådan og sådan, så oplever de, at der er så meget, der er låst og lukket, der er så mange aftaler, der ligger, at man kan ikke bevæge sig ret mange steder. Der er jo en tendens til, når man taler om kunst og kultur, man vil gerne lade det hele leve. Man vil gerne lade alle gøre, hvad de gør i dag, i morgen, og helst give dem flere penge. Og det gør det rigtig svært at ændre tingene. Er du den, der siger, hey, vi kommer til at lukke kulturinstitutioner, vi kommer til at vælge fra, vi kommer til at prioritere, fordi skal vi skaffe penge til nye ting, skal vi skaffe penge til innovationer, skal vi give unge mulighed for at gå ind og skabe kultur på Instagram eller på YouTube, eller hvor de er, så kommer det til at koste i den anden ende. Jeg tror nærmere, at der, hvor vi er nødt til at prioritere, det er på de områder, vi lige har talt om her. Vi er nødt til, at dem, der tjener pengene, også betaler noget til fællesskabet. Og vi er nødt til at sikre noget dansk produceret indhold. Og vi er nødt til at se på fordelingen inden for medieområdet i forhold til for eksempel at holde liv i, at vi har lokale og regionale medier. At vi har noget stærkt public service. I forhold til vores kulturinstitutioner, så med far for, at vi er jo 3 måske, at jeg sidder her. Det er gået lidt hurtigt, så hvis det er uge 4, så må du undskylde. Lidt om. mit første view ud over vores samlede kulturverden er faktisk mest alt, at der er brug for noget stabilitet lige nu. Vi har jo sløjfet omprioriteringsbidraget, fordi vi ikke mener, at man skal starte hver 1. januar. Mm. Hver det eneste år med at finde, hvis vi ikke havde gjort det, så tror jeg, at 1. januar ville svare til sådan noget 80 millioner, man skulle have fundet. Næste år. Det har vi sløjfet, og så har vi prøvet at bygge lidt ovenpå, og det understøtter jo sådan set, hvad du siger, at man gerne bare vil give mere til mere. Men der er simpelthen også en erkendelse lige nu af, hvad det er for en tid, vi lever i, at vi har brug for det her i vores land. Vi har brug for det her i vores samfund. Vi har brug for det som mennesker. Fordi der er også noget i kulturen, der er frirum, og der er også noget, der bringer os sammen som mennesker, men der er også noget, der gør, at vi bliver klogere på os selv og hinanden. Alright. Som jeg nævnte før, så kommer der spørgsmål. Vi er klar med dem nu. Vi starter, og hvis du sidder lige meget, hvor du sidder, kan du gå ind og spørge. Vi er på alle relevante platforme, og vi fisker spørgsmål op. Det gælder jer her. Og husk også alle de ting, vi ikke har snakket om og ikke har nævnt, er man også meget, meget velkommen til at spørge ind til. Jane Sandberg, kan du høre mig? Vi skal se, om vi har Jane Sandberg med, som jo er boss for museet Enigma i København, som jo er museet for kommunikation blandt andet. Jane, jeg spørger igen, kan du høre mig? Jeg kan høre dig. Kan du høre mig, Klimt? Det kan du tro. Hvad vil du spørge ministeren om? Hej, Ane, og endnu en gang tillykke med udnævnelsen. Jeg kunne godt tænke mig at høre dine refleksioner i forhold til din chefs velkomst til dig, nemlig at dansk kunst og kultur står over for en dansk guldalder. Hvordan fortolker du det, og hvordan skal vi glæde os? Tak, Ane, og tak for endnu en velkomst på posten. Vi havde også fornøjelsen af at være sammen i sidste uge, fordi der var kultursalon på Marienborg. En helt fantastisk aften, hvor blandt andet Jane og mange andre bidrog til den her fælles samtale om, hvad det er, vi kan. Og det er i virkeligheden en del af der, jeg finder svaret på spørgsmålet, nemlig hvad er det, vi taler om, når vi taler om den her guldalder? Altså, det handler jo slet og ret om, at vi har et sindssygt højt niveau i Danmark. Altså, det er jo ikke kun, når vi står og vinder Oscar-statuetter for film, eller vinder verdensmesterskabet i madlavning, eller laver teater og musik på umanerligt højt niveau, eller vinder sportsbegivenheder sommeren over. Altså, det er jo nærmest uanset, hvor man ser hen, så har vi et umanerligt højt niveau. Og det kan jo både samle os som nation, det kan inspirere os,
men det kan også ligesom føre til, at vi alle sammen har rollemodeller. Mm-hmm. Men, Jane, når man bruger det der udtryk, og man siger, man taler om en guldalder, Jane, så ligger der jo i det, at det frembringer altså mesterværker, og det ene mesterværk ligesom tager det andet med sig. Nogen vil jo sige, altså også lidt i forlængelse af tech-debatten og Facebook-debatten, så vil nogen sige, at der er vi ikke længere. Altså det vi kommer til at se, det er, at vi kommer til at se individuelle danske kunstnere, som går ind og laver stor kunst. Vi kommer til at se nogle danske kulturinstitutioner klare sig godt, men det bliver meget fragmenteret. Og det, at der er nogen, der er verdensklasse på et eller andet område, er ikke nødvendigvis med til at trække de andre med. Hvad tænker du der? Jeg tænker, at når jeg spørger Ane til det, så er det fordi, at min forståelse af begrebet guldalder jo daterer sig tilbage til starten af 1800-tallet, hvor at vi havde den danske guldalder. Og det, der kendetegnede den periode, det var lige præcis, at de forskellige kunstarter og naturvidenskab og politisk tænkning, filosofi, befrugtede hinanden. Og en af mine bekymringer for kulturen er jo, at vi bliver, og sagt i al respekt for dit ressort, men vi bliver placeret som en parentes i forhold til de ressortområder, vi måske tager en lille smule mere alvorligt, fordi der simpelthen er flere penge, og måske samtidig også liv og død involveret. Og jeg er bange for, at kulturen bliver marginaliseret. Og når man taler om en guldalder, er jeg bange for, at det igen bliver til sådan en festtale. Fordi jeg synes, at det, der er brug for, er, at du tager dit ressort og taler det ind i dine ministerkollegaers bevidsthed for at løfte forståelsen af, hvorfor det er, at vi som samfund har brug for kunst og kultur til noget, som vi taler om, også når vi taler om sundhed og infrastruktur, udenrigspolitik, erhvervspolitik osv. Jamen, jeg er fuldstændig enig, og tak for pointerne, Jane. Altså det, der jo er interessant, det er, at uanset hvor vi kigger hen i det liv, vi lever lige nu, så har vi brug for at få nuancerne på, hvis vi skal blive raske efter et hospitalsophold. Nu talte jeg lige med Thure Lindhardt i sidste uge, som har haft et projekt faktisk her i Nordjylland omkring, hvordan bruger vi kunst og kultur til at få folk igennem sygdom. Vi har det i forhold til, at når jeg kigger ud på jer, så statistisk set, så har et flertal af jer det rigtig godt. Men der er også en stigende del, som når vi spørger, siger I, døjer med ensomhed, stress, synes, at livet er svært. Der har vi også brug for kunst og kultur. Vi har brug for at tænke kunst og kultur ind, når vi taler erhvervspolitik, udenrigspolitik. Altså selvfølgelig har det med hele paletten at gøre. Jeg har også allerede masser af planer over ved Pernille Rosenkrantz-Theil for vores folkeskole, og hvordan får vi de her ting smeltet sammen. Kunst og kultur skal jo være i alting. Og derfor så er jeg jo helt enig, men det er nok meget godt, at det stadigvæk er forankret et sted, sådan at vi også har fokus på det primært et sted, ikke? Jane, hvis du stadigvæk er med, så kunne jeg godt tænke mig at spørge dig. Altså nu taler vi om det der med tech. Politikerne vi nu har det her Anne jo sagt, du har bare slået det flere gange, at I vil tage penge fra tech, ikke? Det er det, jeg hørte. Jeg hørte det som et klokklart løfte. En ting er, om det kan lykkes, og om man kan gå ud og gøre livet altså sværere for tech-virksomheden og holde dem tilbage. Men Jane, sandheden er jo, at det er en sandhed, som du lever med som museumsmand / kvinde, ikke? Det er en sandhed, som teatrene lever med, biograferne lever med, tv-stationerne lever med. Det er, at vi står over for en international konkurrence, der siger bare to, og det er blevet mere og mere frontalt de sidste 10 år. Det er tydeligere og tydeligere, at den kultur, vi får ind over landets grænser, kommer fra kæmpe koncerner. Den er bygget til kæmpe markeder. Det er jo den internationale konkurrence, globalisering vi nogensinde, som alle sektorer står overfor. Kan danske museer, teatre, forlag klare sig i det? Eller står vi dybest set bare af rene markeds, kan du sige, mekanismer over for en udvikling nu, hvor vi vil blive drevet tilbage i markedet? For alle de mennesker, der har været ude at tegne abonnement på streamingtjenester de sidste 18 måneder, og måske har en eller to flere streamingtjenester, end de troede, de sidder ikke og siger dem op lige nu. Selvfølgelig gør de ikke det, og alle forstår jo, at behovet for underholdning har været stærkt stigende i en tid, hvor vi ikke har kunnet så meget andet. Mm-hmm. Jeg vil nu forbeholde mig retten til at tænke så godt om mine meddanskere, at der stadigvæk er et behov for høj kvalitet, også dansk produceret indhold. Og jeg synes også, at jeg kan se, når jeg bevæger mig rundt omkring på både oplevelsesinstitutioner, men sådan set også på digitale platforme, at kvaliteten af det danske, og måske det, vi er særligt rundet af, er noget, som vi skatter. Men det kræver jo også, at Anes ministerium prioriterer, at vi kan blive ved med at lave dansk højkvalitetsindhold, produceret af danskere til danskere. Så kan det jo være, og det lykkes jo en gang imellem, at vi ovenikøbet kan lave noget, der bliver eksportsucces, og det gør det ikke mindre interessant.
Men det er da sindssygt vigtigt, at man som ministerium og som stat prioriterer, at vi har noget højt kvalitet, som er produceret af danske hænder. Tak for det, Jane. Må jeg lige spørge dig en i forlængelse af det. Hvor meget skal du drive erhvervspolitik, og hvor meget skal du drive noget, der lige er præcis det modsatte af erhvervspolitik? Det er rigtig vigtigt, at jeg laver noget, der ikke er erhvervspolitik. Det er derfor, jeg mener, at det er vigtigt, at vi faktisk har et selvstændigt kulturministerium. Mm. Som ikke bare ligger under erhvervsministeriet, eller udenrigsministeriet, eller uddannelsesministerium. Men som er et ben for sig. Så det er jo i virkeligheden Simon Kollerup, der skal drive kulturpolitik, når han laver erhvervspolitik. Og bruge det, der så bliver skabt her, uden nødvendigvis det primære blik på erhverv og eksport, at så laver vi noget af så højt niveau, at det bliver noget, der kan gøre sig gældende i resten af verden. Og den skal jo så gribes, både af mig, men jo også af mine kolleger i regeringen. Men skal I så også være skarpere på, havde jeg nær sagt, det lyder ligesom om, du lagde noget arbejde over til Pernille Rosenkrantz-Theil før, og nu over til Simon Kollerup, så det er godt ud til det. Skal I være skarpere på, hvornår noget er noget, og hvornår noget er noget andet? Altså skal det være tydeligere, når I prioriterer de penge, I har, og sige, det der, det kan ikke klare sig selv, eller det skal fremelskes, eller det der, det er kunst- og kulturpolitik, og det der, det kan faktisk godt køre, og hvis det skal have støtte, så må det være som erhvervsliv, hvis det skal have støtte. Nej, jeg tror simpelthen også, der er brug for, at der er noget armslængde. Altså, vi skaber simpelthen ikke god kunst og kultur inde ved mig. Det er ikke mig, der kan det. Det bliver vi nødt til ikke at løbe an på, for så dør den der guldalder hurtigere, end vi får set os om. Det, der jo er brug for, er nogle rammer, og hvor jeg ikke er inde og sige, at det skal være det der frem for det der, nødvendigvis, i forhold til for eksempel støtte til filmen Druk. Det blev ikke givet for at få en Oscar. Det blev givet på den måde, vi nu laver film på i Danmark, hvor det også får lov at være lidt råt og lidt kantet, og vi slår os lidt på det. Og hvor man ikke tænker, en film om det at drikke og få en vis alkoholprocent, det er sikkert et kæmpe eksportsucces i resten af verden, fordi dansk alkoholkultur, den elsker de jo alle sammen. Altså, det er jo en helt skør vej ind i det. Altså, når du ser på midalderne mænd, der sidder fast i livet, så tænker du ikke, det er nødvendigvis et kæmpe hit, nej? Nej, men jeg synes, at det er en kæmpe solstrålehistorie, at man kan lave en film om noget, der er så nært. Altså, jeg ved ikke, hvor mange af jer har set Druk. Ja, men så ved I præcis, hvor meget det bare er sådan en hverdags, altså, skole i Danmark, med nogle af de lærer, vi alle sammen selv kan huske, der måske også nogle gange var kørt lidt sur i det og sådan noget. Havde du Mads Mikkelsen i gymnasiet? Det ville godt nok have været sjovt. men det der med at tage noget, der er så dansk, og så nede på jorden, og de der huse er jo bare noget, vi alle sammen kunne have boet i, da vi voksede op og sådan noget. Og så gør det til sådan sublim filmkunst, at det kan vinde en Oscar. Det er jo det, der er vildt, men det skal jo starte det andet sted. Og det tror jeg, vi er nødt til at insistere på, når vi taler kunst og kultur. Alright. Spørgsmål. Husk, I kan stille dem over de sociale medier ganske apropos, men I kan også stille dem her i salen. Og så, som jeg advarede om før, Stine og Sara, som vi jo mødte tidligere på scenen her i dag, jeg bedte jer hver især om at stille et spørgsmål. Der er en mikrofon på vej til jer, hvis I ikke har det. Stine Bosse, vil du lægge for og stille et spørgsmål til ministeren? Hej, Ane, og tillykke med dit nye job. Jeg blev så glad, da du faktisk selv sagde det her med armslængde. Jeg synes, det er et meget vigtigt element i vores demokrati, at der er et frirum, hvor jeg tror også, du fik sagt, politikerne lod sig udfordre og kritisere og en gang imellem også maltraktere. Jeg vil meget gerne høre fra dig et bud, sådan et konkret bud. Hvad vil du gøre helt konkret for at få kunsten, og jeg siger med vilje kunsten, til at blomstre uden nogen form for indblanding, utidigt vil jeg kalde det, og hvad er det, der skal til andet end penge, fordi man kan jo altid bede om flere penge, hvad er det, der skal til for yderligere fra jeres side at stimulere kulturlivet eller kunstlivet, vil jeg gerne rette det til, kunstlivet i Danmark? Tak, Stine. Jeg tror, noget af det er jeg først i gang med at blive rigtig klog på. Og det er derfor, jeg prioriterer rigtig højt lige i de her dage og tale med mange inden for både kunst og kultur. Fordi der er et eller andet i, at vi også står på sådan trinnet til lige at slippe det sidste corona. Hvad har vi vundet ved corona? Det er jo næsten forbudt at spørge om, men når vi taler kunst, så er der jo faktisk ting, der blomstrer i modvind. Så hvad er det, ligesom vi kommer til at se, der kommer bravende nu? Hvad er det, hvad har vi tabt? Og hvad er der egentlig brug for på ryggen af meget svære halvandet år? Så i virkeligheden, så
altså, det vi jo har gjort med finansloven, altså den bliver jo kaldt den kedeligste i mands minde. Jeg mener sådan set, at nogle gange så kan kedelig være godt, fordi der er et eller andet i. Da vi overtog, der havde man i 4 år i træk haft 2% besparelser. Det vil sige, at hver eneste finanslov, der sparede man 2%, så samlede man nogle penge af dem, ikke dem alle sammen, og gav dem tilbage i sådan nogle fine politikerpuljer, hvor man sagde, nu er det her en kæmpe satsning, og så kunne jeg stå der og klippe nogle snore over osv. Jeg tror, vi har brug for det modsatte lige nu. Jeg tror, vi har brug for stabile rammer, noget økonomi, der ikke handler om hele tiden at skære ned, og så også noget tålmodighed jo. Men det, jeg alligevel så godt vil have lov at blande mig lidt i, det er, at det, der så bliver lavet derude, som skal være langt fra mit bord, det skal vi gerne skabe nogle rammer, så flest mulige børn og unge kan møde. Fordi jeg tror, der er et eller andet i den kraft, det er at se kunst og møde kultur, der er dannende for os som mennesker. Det kan nogle gange kan være en kæmpe mavepuster, og det er ikke kun fordi, jeg sad på Cirkusrevyen i går og så sketch af både den ene og den anden kollega blive spidet på scenen. Ikke? Det kan være en mavepuster. Jeg grinede nu alligevel rimelig højt. Det kan godt være, at det skal klippes ud, inden chefen ser det faktisk, hvor højt jeg grinede af de parodier. Men der er for stor ulighed i, hvor meget vi får lov at komme ind i det rum, i forhold til, hvad vores opvækst er. Og der er meget stor forskel på, jeg var på Det Kongelige Teater, der planlægger en kæmpe satsning for at få rigtig mange af de københavnske skolebørn ind på teateret og ind og danse ballet. Jeg var på Kunsten i Aalborg, der siger, at de gør det samme for børn i Aalborg. Ikke? Og så sidder jeg sådan og tænker, hvad med min gamle skole i Fjerritslev? Der er ikke noget stort teater, der er ikke noget stort museum. Der er ikke, altså, vi skal passe på den ulighed, der er i det. Og der er kæmpe ulighed i forhold til, hvad vores forældre gør. Det kan være svært at lave om på, men det vi i hvert fald kan som fællesskab, det er at skabe nogle stabile rammer, sådan at det vi er allerbedst til derude faktisk også kan lykkes, og så sørge for, at flest mulige af vores børn og unge faktisk også får lov at møde det. Fordi der er noget dannende kraft i det, og det lægger nogle spor ud til resten af livet, sådan at man oplever, et museum kan faktisk også være for mig, teater kan faktisk også være for mig. Tag os lige tilbage til Fjerritslev en gang der. Hvad ville du ønske, altså hvordan kunne du ønske, at det der møde med kulturen, eller den adgang til kulturen, var bedre at blive styrket? Jamen jeg ville da elsket at komme ind på Kunsten i Aalborg, og blive taget i hånden på nogle udstillinger. Altså, nu var jeg der forleden dag, det er jo nærmest ting, man måtte ikke helt røre ved det hele. Men det var sådan i børnehøjde, og det var design og kunst og arkitektur sat op for hinanden, så den ting også eksploderede i sådan noget gud. Og den her kaffekande kender jeg hjemme fra mig selv, og den passer til det her kæmpe museum i udlandet og sådan noget. Den arkitekturperle. Og alt det der fik jeg altså ikke rigtigt i Fjerritslev. Og jeg elskede at være barn i Fjerritslev, men jeg kan da godt have den refleksion, om vi nu laver sådan nogle kæmpe satsninger, og så måske i virkeligheden får lavet nogle sorte pletter, fordi der er lidt for langt. Og så må vi jo sørge for at få bragt børnene derhen, hvor det er, eller omvendt. Og det vil sige, at det er både teater, der skal komme ud, men det er også børn, der skal ind i museer og teater. Det mener jeg selvfølgelig både er en opgave for alle, der sidder med kunst og kultur mellem hænderne. Men det er godt nok også en politisk opgave at have blik for det. Alright. Sara, Josefine, har du et spørgsmål til ministeren? Tusind tak for, at du er kommet i dag. Jeg vil rigtig gerne høre en lille smule om ambitionsniveauet og om samspillet mellem teknologi og kultur. Det var sådan, at for 5 år siden, så skrev Lisbeth Knudsen en rigtig fin rapport, at vi i Danmark aldrig kunne konkurrere med streamingtjenesterne fra udlandet, så vi kunne lige så godt bare give op. Og det blev sådan lidt accepteret, men det kan vi ikke, så gør vi ikke det. Så kom corona, og så har vi set nogle spændende initiativer, f.eks. Det Kongelige Teater, der har lavet ekstra, som jeg kan sidde i mit sommerhus i Sæby og se ballet med min søn. Det har været fantastisk. Men det virker lidt som om, at når vi snakker om samspil mellem tech, digitalisering og kultur, så taler vi kun om regulering, og vi snakker kun om omfordelingspolitik. Vi tager nogle penge her, så smider vi dem herover. Er der en større ambition for samspil mellem tech og kultur, som jeg ikke har hørt om endnu? Jeg elsker jo også det der med at kunne sidde. Altså, Sæby, sommerhus, ballet på Det Kongelige Teater. Man kan sidde med sine børn under armen, og man behøver ikke være bange, for de sidder og snakker og stiller spørgsmål, fordi man kan faktisk selv helt uforstyrret tage folk i hånden og føre ind. Der er nogle kæmpe spørgsmål i det her, hvor
svarene er rigtig mange. En ting er hele den offentlige samtale, som vi startede ud med at snakke om. En anden ting er, at hvis vores kulturforbrug i højere grad er sådan, at når mine unger tænder for fjernsynet, så finder de automatisk Netflix i stedet for DR-appen. Det er også en politisk opgave at sørge for, at DR er så stærk, at det ikke sker for tit i hvert fald. Sig noget mere om det. Ja, det er godt med dig. Og så er der hele diskussionen omkring, hvem er det egentlig, der skal sørge for, at der også i fremtiden bliver produceret serier og film for eksempel, som vi kan spejle os i som danskere, og hvor der er danske skuespillere med, og hvor man har følelsen ligesom i druk af, at det er ude på noget, der kunne være ens gamle folkeskole. Og selvfølgelig handler det om, at der skal betales skat, når man tjener penge. Men det handler også om, hvem har forpligtelsen til at lave noget, der er dansk produceret. Og skal vi krasse penge ind og give til dansk produceret, eller skal vi tvinge vores streamingtjenester, som vi alle sammen er blevet så glade for at se ting på, til også at producere noget til Danmark eller på dansk. Og jeg tror, det bliver en blanding af det, men det er en af de allerstørste diskussioner, der ligger forude i forhold til nogle af de forhandlinger, vi skal i gang med. Og så hører jeg i øvrigt meget gerne, hvis du tænker, at der er et helt andet lag i forhold til, at man kan få tech og kunst og kultur til at spille sammen. Som ikke kun handler om, at det, vi plejer at sidde i et rum og se, det kan vi nu se derhjemme. Altså, fordi jeg vil også sige, lige så meget som jeg også elskede, at man kunne se ballet i Sæby på sin skærm, så tror jeg, der er to ting, som vi misser ved det. Det ene, det er sådan, den der wow-effekt af, at der står et ægte menneske foran en, der kan lave fejl lige om lidt, og det er jo det, levende teater og scenekunst kan. Det andet er, at hvis man sidder hjemme foran skærmen, altså hvor mange af jer oplever det der med at se noget på fjernsyn, og så lige hive telefonen op også, så i virkeligheden ser noget, og så ser I også lige noget her. Er det kun mig? Hvad siger hænderne? Ej, jeg er ikke helt alene. I second screener også. Ja. Det gør man jo ikke, når man sidder i operan på samme måde, eller i biografen. Så der er også et eller andet i, at vi er på de der telefoner hele tiden. Og nogle gange, så det at kunne gå ind til en koncert, eller i en biograf, eller ind og se et stykke teater, kan jo være at føre sig selv ind i det rum, hvor man ikke skal det, og hvor man ikke må det, og det kan føles helt frisættende. Og det kan vi ikke, hvis vi ser det i vores sommerhus i Sæby. Så ja, vi skal have ført de der ting sammen. Vi skal også beholde de der rum, som kan være fri for telefonen i lommen, og at vi er på platformen hele tiden, men bare være til stede. Der er jo nogen, der vil sige, lidt i forlængelse af Saras spørgsmål, der er jo nogen, der vil sige, at vi taler sjældent om gaming som en del af kulturområdet. Ikke? Man kan sige, at Sara arbejder med undervisningsmateriale, undervisningsplatform. Ikke? Det er det tidlige område, uddannelse og forskning. Man kan sige, der er i virkeligheden et kæmpe grænsefelt der. Der er masser af indhold. Mange af de tilstedeværende her, en stor del af deres kulturforbrug og medieforbrug, det foregår på Instagram. Mm. Det foregår på sociale platform. Hvor meget kommer vi til, Ane, også at udvide den diskussion? Fordi der er jo en tilbøjelighed til, at de sektorer, der fylder meget i det traditionelle kulturliv, de får ordet først. Nu skal vi høre fra det. Vi taler om ballet, vi taler om så videre, altså kunstformer, som får lov at overleve århundrede efter århundrede. Men der er jo sket et kæmpe skridt de sidste 10 år, som på en eller anden måde ikke er blevet en del af dagsordenen. Også fordi mange af de mennesker, der er der, de tænker ikke på sig selv som en del af kulturbranchen. De tænker på sig selv som influencers eller YouTubers eller andet. Vi havde en vildt spændende diskussion i sidste uge i Fredericia, hvor der var 500 mennesker samlet fra sådan et bredt udsnit af Danmark, inklusive kulturverden. Og der havde jeg selv en diskussion eller sådan en debat, hvor jeg havde et panel, hvor der blandt andet var, jeg havde inviteret en YouTuber. Der var tre på scenen. Den ene var en YouTuber, Laura Keil hedder hun. Omkring, hvordan er det egentlig, at man ser på sig selv i den rolle? Og det er rigtigt. Hun tænker sig ikke automatisk i hele det her, men når hun samtidig kan berette om, at hvis vi har unge mennesker, der mistrives, så skriver de til hende i stedet for at ringe til børnetelefonen. Mm. Fordi det at følge nogen på Instagram kan føles som, at man kender dem rigtig godt. Og det kæmpe ansvar, der jo også ligger der, på både, hvad er det, du fodrer vores børn og unge mennesker med? Hvad er det, du er garant for? Hvad for et rollebillede er du? Men også det der med faktisk at være der, når folk så rækker ud og har brug for det. Det er jo kæmpe ansvar at tage på sig. Men der er noget i snitfladen der, hvor tingene bare kører med 120 timer lige nu, og den diskussion er vi nødt til at have. Nu løber tiden. Hvis der er nogen, der sidder med spørgsmål her i salen eller rundt omkring, så husk at skrive, mens vi har muligheden for det. Jeg kan se, Jane, du byder ind. Har vi stadigvæk Jane Sandberg med?
Har lige budt ind med et spørgsmål, ellers så tager vi det om et øjeblik. Jens Galschiøt, lad mig lige spørge dig, Jens. Nu sidder du her. Lad os få en mikrofon over til Jens engang. Hvordan tænker du, Jens, omkring det her? Hvordan tænker du omkring, hvad kunstens rolle skal være? Der er jo nogen, der vil sige, jo tættere kunstnerne kommer på politikerne, jo mere I taler med politikerne, jo tættere dialogen bliver mellem politik og kunst, jo mindre uafhængig bliver kunsten, jo mere tam bliver den, jo mere forudsigelig. Det tror jeg er rigtigt. Jeg tror, at den hånd, der giver ind penge, sørger man for ikke at bide. Så jeg tror i virkeligheden, man skal prøve at decentralisere kunststøtten en hel del. Altså lokale kunstmiljøer, lokale bygninger til at spille musik i, lave teater, støtte helt nede i bunden, måske nogle kort, som man gør i Brasilien, hvor man laver hvor alle unge for eksempel får et kort med et par tusind kroner, som man kun kan bruge til kulturaktiviteter og købe bøger, koncerter, kunst osv. osv. for. Altså man decentraliserer det. Sådan så, jeg kan sige, jeres klamme hånd på systemet, men også museernes klamme hånd på kunstnerne, bliver fjernet og bliver centraliseret ud. For eksempel til alle de unge, som måske kan bevare noget energi. Hvor meget handler det om, nu tætter man altid om det der med armslængde, hvor meget handler det om, hvad politikerne, jeg har nær sagt, selv gør, og hvor meget handler det mere om de systemer, der er bygget op med pulje og fonde og støtteordninger af forskellige karakterer, og hvem der sidder omkring de borgere og beslutter, hvem får penge, hvem får ikke noget? Altså det handler især om de systemer, der er bygget op med fonde og hvad hedder det, systemer og smagsdommere, der sidder og tjekker. For det er dem, der i sidste ende, kan man sige, styrer kunsten, men også McDonaldiserer den på en eller anden måde. Sådan så alle kunstnere laver det samme, fordi de laver det, som de, der sidder i fondene, gerne vil have. Og de laver ikke noget oppositionelt. For eksempel laver jeg aktioner i vind imod Kina og imod den danske regering ind imellem og sådan noget. Og det er fuldstændig umuligt at få støtte til. Det kan man ikke få. Jeg laver også aktioner omkring diskussioner omkring islam, kristendom og den slags. Og når du begynder at søge en fond om det, for eksempel bikuben, så løber alle skrigende bort, fordi bikuben består af velnærede, afdankede erhvervsfolk, der sidder der og kigger, hold kæft, vi skal fandme ikke give den der kunstnerstøtte for at lave noget omkring islam. Det går helt galt. Og det skal det jo netop gå helt galt. Det er det, kunsten skal lave. Ligesom druk også på en eller anden måde var et vildt sats. Og den slags sats bliver der lavet meget, meget få af. Så i virkeligheden er jeres ord, eller din rolle er i virkeligheden at prøve at være risikovillig, men også at lægge støtten langt, langt ned i bunden, sådan så de ikke bliver påvirket af den der tunghed, der er men i det der system. Men hvis jeg lige skal spille djævelens advokat her, eller i hvert fald regeringens advokat, så kunne man jo sige, Jens, du har... Det var da dejligt. Jamen det lad det ikke blive en vane. Men jeg kunne sige, det lykkes jo dig. Du er jo i stand til at finansiere de ting, som du laver, ikke? Jo, men jeg er også en af de eneste, der er i stand til at finansiere det. Jeg har måttet lave mine egne forsyningskanaler til at lave det, og lave en decentral lokal kunststøtte, som handler om mine ting. Ellers har jeg aldrig nogensinde kunne lave de der ting. Og det kan lade sig gøre, men der er ikke ret mange. Vi er meget, meget få. Kim Larsen kunne det også. Men i virkeligheden er det jo ikke det, kunstner normalt kan. Jeg er heldig at have et vis talent for organisering og økonomi, som gør, at jeg kan skrave mange penge sammen og stille en skamstøtte op i Kina, eller i Mexico, eller Brasilien. Det kan jeg godt finansiere selv, men det kan de fleste kunstnere ikke. Og dem, jeg snakker om, det er de fleste kunstnere. Det er dem, og det er de miljøer. Måske skulle man også lære dem at lave sådan noget, som jeg gør. Men det lærer de heller ikke. Så et eller andet sted skal man måske arbejde på, hvordan fanden får vi vriste systemer det væk fra hinanden for at frigive kunsten. Ministeren? Altså, jeg tror, det er en kæmpe diskussion, hvordan vi får på den ene side skabt nogle rammer, hvor der er noget økonomi at søge. Men helst længst væk fra mit kontor, sådan at det ikke er politisk styret. Men også helst i en konstruktion, sådan at det ikke bare er de samme mennesker, der sidder og uddeler alle pengene. Og jo også allerhelst i noget, der ikke er en kæmpe urskov af fuldstændig uoverskueligt puljesystem. Og uden at have det fulde overblik, og det siger også lidt efter 3 uger, ikke at have det fulde overblik. Det er jo et gigantisk system, der er bygget op med alle mulige forskellige kanaler. Og det kan godt være, at det kan man ikke lave om på, fordi i det øjeblik, man trækker en ud, så... Der er nok en grund til, det er, som det er, men der er godt nok mange små og store og alt muligt ind og ud af hinanden. Jeg deler ambitionen om, at kunst og kultur skal aldrig være afhængig af, om jeg kan lide det. Altså, det er vildt farligt, hvis det bliver sådan, at vi må nok hellere lade være at lave lige præcis det her, fordi hvis kulturministeren ser det og bliver sur, så ryger den støtte.
Det mener jeg faktisk heller ikke, vi har særlig stor tradition for i Danmark. Altså, vi har faktisk tradition for, at man godt må være efter os, der sidder på magten. Altså, jævnfør, at jeg i går sad på forreste række i Cirkusrevyen og så min chef og statsministeren for det her land blive paroderet som, altså, som en helt vild figur, og sad og grinede af det. I må stadig ikke helt sige det til hende, vel? Altså, vi har en struktur i Danmark og en kultur i Danmark, hvor det ikke er farligt at revse os, der sidder på magten. Men det er stadig noget, der skal tænkes ind i den måde, vi laver systemerne. Jeg skruer lige tilbage til det, du sagde for 1,5 minut siden, fordi det talte jo egentlig det, som Jens sagde før, som også er det der med at sige, at de systemer, som engang er etableret, det kan jo godt være, Ane, det er en ren hypotese, det kan jo godt være, at dine forgængere på posten, og de har fået den der, der går en historie om, at Robert Gates blev forsvarsminister i USA, han var forsvarsminister under både en republikansk og demokratisk præsident, så kommer han ind, så beder han om en plan over Pentagon, han beder om en plan over militæret, så kommer de aflevere en planche, der er så stor, at han ruller den ud, og den fylder hele skrivebordet, og så ruller han den sammen igen og kigger aldrig på den en gang til. Tror du, det er nødvendigt at rydde op i det? Er det nødvendigt at gøre noget ved det og sige, nu er jeg den, der gør mig upopulær ved at udfordre den konsensus, som alle på en eller anden måde er en del af her? Jeg tror, det er en sådan øvelse at gøre på et tidspunkt. Aha. Jeg er ikke sikker på, at det skal være oven på den største krise efter 2. verdenskrig, hvor rigtig meget af vores kunst- og kulturverden har været rigtig, rigtig hårdt ramt. Jeg er ikke bange for at tage fat i den slags ting, men det skal også være på et tidspunkt, hvor man kan tåle, at båden bliver rokket. Mm-hmm. Og så er det faktisk også for tidligt for mig overhovedet at sige, om man vinder meget ved det. Og der er et eller andet i, at jeg er ikke bange for at tage en politisk kamp med noget, også selvom der er nogen, der bliver sure. Hvis jeg ved, at det ligesom kan bringe os et bedre sted hen, det har jeg ikke det fulde overblik over endnu. Men vi har også de der eksempler i Danmark. Altså, da Mette Frederiksen blev beskæftigelsesminister, sagde hun, jeg vil gerne have dagpengelovgivningen med hjem og læse, fordi det man bliver mødt med, når man mister sit arbejde, det skal en beskæftigelsesminister selvfølgelig kende til. Ja. Og så grinede de af hende og sagde, at det ville tage 3 dage at printe den ud, og at den skulle fragtes med en lastbil hjem til hendes hus. Og der er jo et eller andet helt galt i, når vi politisk bare bliver ved med at bygge regler oven på regler. Og der er et eller andet i det her, hvor vi skal også passe på ikke bare bygge puljer oven på puljer. Du har nævnt flere gange det der med at sige, at der er en tid til det ene, og der er en tid til det andet. Ligger der i det, du siger, når du stadigvæk taler om coronanedlukningen? Altså, det er jo helt tydeligt, der er flere, der siger, at altså, i virkeligheden oplever vi effekten nu af coronanedlukningen på den anden side. Store dele af kultur- og eventbranchen ligger stadigvæk i tvivl om, hvor meget kommer der tilbage. Du var noget af det første, du sagde, da du fik ordet, så siger du, det er noget, I kigger på nu, altså at sige, når man måske er vi ikke færdige med at tale om konsekvenserne af det. Jeg tror ikke, vi er færdige med at tale om konsekvenserne fra corona på kunst- og kulturområdet. Jeg mener dog også, at vi uge for uge bliver klogere. Mm. Altså, der er allerede noget, der har fået afklaring nu, som ikke havde det, da jeg trådte til for 3 uger siden. I den første uge mødte jeg en biografbranche, der var rigtig nervøse. Ja. Og så slog ternet en india kæmpe publikumsrekord. Ja. Der er også nogen, der har formået, spillestedet Vega i København for eksempel, har kæmpe succes med at sælge deres billetter. Der er andre steder, hvor det går langsommere. Kunsten i Aalborg for eksempel, som museum, har haft en fantastisk sommer, fordi det har væltet ind med danske turister. Altså, så billedet er så komplekst, at jeg bilder mig ikke ind, at alt er ude af det, men jeg bilder mig heller ikke ind, at alt ligger og raller. Og jeg tror, vi er nødt til også at blive klogere på, hvad det så er, der rent faktisk ikke er helt med endnu. Nu løber minutterne, vi har kun et par stykker tilbage. Jane Sandberg, du er stadig med os. Et kort spørgsmål til ministeren, tak. Ja, det var i forhold til digitalisering og kulturens rolle i det. Der kunne jeg godt tænke mig at høre dig, Ane, reflektere lidt over, hvad tror du, at kunstens institutioner kan gøre i forhold til de digitale møder? Når jeg spørger, så er det fordi, at værtskab jo er noget af det, vi efterspørger på mange af de platforme, hvor tonen er rimelig rå. Og jeg tror selv, at kulturinstitutioner har en særlig mulighed for at gå ind og tage det værtskab på sig, og måske endda facilitere nogle af de samtaler, vi har svært ved at tage andre steder. Er det noget, du har tænkt over? Er det noget, du vil forfølge? Jeg tror, der er sindssygt meget kraft i, ikke bare det, at I lægger rammer til nogle af de samtaler, som måske i gamle dage fandtes i et forsamlingshus. Det, at vi faktisk mødes og taler sammen. Det, at der er 2 dage som dem, vi oplever nu. Måske også noget af det mere digitale. Så det ser jeg i høj grad noget potentiale for.
Men der er også noget, og det trækker så måske trådet ind i mit gamle ressort. Jeg kom som uddannelsesminister, før jeg blev kulturminister. Og der er simpelthen også noget almen dannende i, hvad er det egentlig, de der algoritmer gør ved os? Hvad er det egentlig, vi møder? Hvorfor er det, vi kan løfte telefonen, og så bare lige skulle tjekke et eller andet? Måske skulle vi noget helt andet, og pludselig har vi brugt en halv time på Instagram. Mm, mm. Hvorfor er det, at når vi åbner Facebook, før vi åbner DR.dk, det gør jeg mig også selv skyldig i mange morgener. Du må ikke sige det til nogen. Du knuser mit hjerne. Ja, men det ved det. Men det, der jo sker, er, at Facebook bliver den nye ramme for, at så plukker man lige præcis de artikler, som nogle af mine venner har delt. I oplever sikkert det samme. Og så får man sådan en filtreret nyhedsfeed, ikke? At vi bliver nødt til også at blive mere bevidste om med os selv. Hvad er det, vi bliver fanget af? Altså, hvad er det, de gør ved vores hoveder og vores måder at bruge den telefon på? Og så i fællesskab på en eller anden måde også danne os til at finde tilbage til nogle af de ægte dialoger og nogle af de ægte møder. Hvor meget skal, nu nærmer vi os de sidste minutter her, hvor meget skal kulturbranchen også, altså det er jo en diskussion, hvor Kulturministeriet har jo lige haft fødselsdag, kan man sige, ikke? Det der med, Ane, hvor meget skal I vise lederskab og retning, da vi åbnede i går, diskuterede vi demokratiets tilstand, det var stort set lige en time siden, hvor Merete Riisager er den første, der får ordet, ikke? Og hvor hun starter med at sige, når man altså, der skal sættes retning, der skal vises normer ud, der skal signaleres på en anden måde. Det er vel et af de kæmpe paradokser, vi står med i de her år. Det er det der med at sige, vi har institutioner, vi har autoriteter, men de føler ofte, at de er lidt, jævnfør Janes spørgsmål, måske lidt bange for at sige, det her det er rigtigt, og det her det er forkert, det her det er godt, og det her det er dårligt. Jeg oplever også mange, der godt tør at gøre det. Og jeg oplever også mange, der tager det på sig og siger, at jamen, vi er en dannende kraft. Skolen kan noget. I lærer alt muligt, forhåbentlig, når I møder ind hver morgen og går i skole, og I har jeres eksamener osv., men der er også, altså hvis det ligesom er kernen, ja, så har vi jo alt det her udenom, der handler om at blive dannende borgere i vores demokrati, der handler om at læse skønlitteratur, der spejler vores egne liv, eller tager os helt væk i en skov i Hogwarts, eller et eller andet. Vi har film, der får os til at reflektere over verden, og vi har museer, som også på mange måder kan sætte tanker i gang og spejle på en måde, så vi bliver klogere både på os selv og alle andre. Det skaber også empati, og det bygger en bro mellem os som mennesker i en tid, hvor vi virkelig, virkelig har brug for broer. En halsbro, mine damer her. Og nu... Vi holder tidsplanen, fordi den er kompleks. Jeg skal sige til dem, der ser med, at vi jo altså fortsætter også streamingen hele dagen på anden dagen af Demokratiets Genklang. Og jeg skal sige til jer, at hvis I bliver hængende nu til det, der sker om lidt, så skal I blive hængende. Hvis ikke I vil blive hængende, så må I gerne gå lidt hurtigere, end I ellers ville have gået.